Lille, på væksten med rødstød, ikke? Og så siger jeg bare bagefter, ikke? Så siger jeg, at det er der vigtigt. Hvor er du her? Og så skal jeg med, inden med, jeg er færdig, så siger de fra Hitte, så gad de da egentlig at gå. Hitte! Ja, for her er vores lille miaufi. Ja, du er en lille miaufi. Ja, du er en lille miaufi. Vi skal hen til vores hemmelige hule, kom. Til min hemmelige hule, Hitte. Helt om i haven. Hej, Hitte. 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 Vi følger ham helt om i haven, ikke? Vi følger ham hen. Og det er Hittes hemmelige liv. Hvor skal vi gå hen? Der er vores hemmelige hule. Og Michelle taske. Vi går bare igennem her. Ja. Og Hitte Mås Miau. Har du noget at sige, Miau? Nej, jeg vil tilbage til Rocky. Har du? Men jeg kalder dig for Hitte. Jeg vil ikke hedde Hitte. Men det hedder du nu, min øverskudende lille Miau. Og hvis de alle sammen kender Undertale, jo, så har vi gjort mamma lige der. Værsgo. Værsgo. Der kan du være. Og stop videoen, og det var alt for i dag. Hej hej.